på med den der. Og flot. Kom de flisen, eller? Ui, fint. Hvad? Yes. Og så, nå er det jo så man kan lade være med at flyve rundt. Ja. Skal jeg slet nu, eller? Nå, Du får jo en blod. det er måske okay. Jeg skal en spand. Det er ellers en flot farve, ikke? Det er lidt sjovt, man kan sige noget efter at den har fået Ja, jeg hovedet. troede ikke, det kom derfra. Ja, det kommer halsen, ikke? Det er sjovt, Ja. de ikke laver. Det vil alle andre dyr, de vil jo begynde at lave. Komme ud med affald. Ja, det, er jo, det kan de godt. Det kan de godt. Ja, det, ja. Det er dog det værste, jeg har. Det er lort, det er sprøjtevågning. Jeg kunne altså godt tænke mig at gå lidt. Kan Ja, den stå? det er overstået med det. Jo. En lille smule gør den nu nok, hvis jeg ikke holder fast i Skal den. den gå hen til dig? Malene, Rasmus han holder fast i den. Ej, Marlene, vi skal nok lade være at drille. Jeg har dresseret den her, jeg sidder jo her med den. Den har han lært. Rasmus Så var det har, slut. han har snore i den jo. Men den er færdig lige om lidt. Den er færdig lige om lidt. Og var en flot hane. Ja, meget. Bestemt. Den er fra september af. Okay. Det er ikke mange tænder her. Nej. Hvordan kan man så spise hårdt korn? Har I styr på Det det? er sådan en krog. Den har sådan en krog.